vores friskole her i Hundelave har vi rigtig mange glade børn. Vi har rigtig mange engagerede forældre, og vi har en støtteforening, som er lige så engageret. Så har vi jo lærerne, som er meget, meget professionelle og meget engagerede. De elsker at undervise herude. Og det vi har fået ud af det, det er jo en fantastisk skole. De børn, der går, de er jo talenter. Nogle er gode til noget, og andre er gode til noget andet. Vi tror på, at børn lærer bedst, når de kan se en mening og en sammenhæng i det, vi laver. Og vi mener, at det er vigtigt, at vi som lærere, vi kender børnenes tanker og fanger dem lige, hvor de er. Og det er jo lettest, når man får lov til at undervise i sin linjefag, som vi gør herude. Undervisningen den er meget anderledes, hvis man kommer fra en folkeskole af. Så det er helt anderledes. Det synes jeg er dejligt. Jeg er meget glad for det, fordi man lærer meget, at det er sjovt det hele og sådan noget. Men også, man har mange gode kammerater at lege med. Og jeg har det ikke sådan træls længere, fordi på den gamle skole, der havde jeg træls. Men nu, det er helt anderledes. Jeg kan ikke forstå det. Det er sådan en rigtig god skole. Og så oven i købet, så har vi nogle fantastiske rammer, både udendørs og indendørs. Vi har en biograf, vi har sløjtlokale, hjemkundskab, naturfagslokale, musik. Og jeg har været så heldig at få lov til at indrette Matematikkens Univers, hvor jeg har fået helt frie tøjler. Pligten til at gå i skole, det er ikke en pligt for dem, det er en leg. Vi har en rigtig god, solid skole, hvor børnene bliver set for de kvaliteter, de har, med de talenter, de har, og så bliver de rigtig dygtige. Så synes man, det er dejligt at have lavet skole.